Som sagt, så var det en af mine drømme, da jeg startede her, det var, at vi kunne få Line tilknyttet. Line er jo en lokal pige. Det føles rigtig godt. Det føles rart, og det føles godt, og det, jeg har en god fornemmelse. Jeg tror, det kan blive rigtig godt. Med alt det, hun har opnået i hendes karriere, er det et skue for os at få hende her til klubben? Nu har det været noget, som egentlig har, vi har bygget op til i lang tid, så det er jo ikke noget, der kommer lige her fra den ene dag til den anden. Jeg har jo fulgt med i, hvad der har sket herude i de sidste par år, og har været meget interesseret og synes, det var et superspændende projekt. Samtidig så har det noget, der har føltes rigtigt for mig, det her med at vende hjem. Hun er en lokal pige, der har vist, at man kan begå sig på en international bane. Ikke kun fodboldmæssigt, men også uden for banen, hvor hun har taget trænerkurser til sline. Hun passer perfekt ind i klubben, og hun har fulgt os lige fra dag 1, da vi annoncerede vores pigeakademi. Så glæder jeg mig til at netop at kunne være med til at bygge et hold op. Og jeg håber, at jeg kan tage et ansvar. Jeg håber, at jeg kan give dem alt det, jeg kan give. Samtidig med, at jeg er helt sikker på, at der er masser af unge, der kan give mig en masse også, som kan gøre, at jeg kan vokse som fodboldspiller. Men udover det, så kan jeg rigtig godt lide hele det projekt, man har gang i herude. Hele den måde, man gør tingene på. Man tør tænke lidt ud af boksen, man tør gøre tingene anderledes. Og man går forrest på nogle områder, vi har manglet, og som kan være med til at løfte. Men nu pige kvindefodbolden er hjemme specielt, og det vil jeg rigtig gerne være med til. Hun skal være med til at hjælpe med morgentræningen med vores unge piger og drenge, hvor hun skal med ned og være træner nede på banen. Derefter skal hun op og lave forskellige ting op i administrationen. Så jeg er vant til at være inde på banen kun. Nu skal jeg også ud og lave lidt ting ud ved siden af og se, hvordan sådan en klub fungerer. Tusind tak, og vi glæder os til at have dig mor. Jeg glæder mig også. Det er Line Sohånd.